Hvad så? I dag, der laver vi en lille live commentary. Det er nok mere en introduktion til den her kanal, som jeg laver. Ush, fuck, jeg fik i chok. Kiggede ikke sådan rigtigt. Men ja, jeg laver den her nye kanal, hvor det er, der vil komme flest gaming videoer. Så der kommer nogle vlogs og sådan. Ja. Men jeg laver den her kanal, fordi at min gamle kanal, den er forsvundet. Så ja. Og her efter jul, så håber jeg sådan lidt, at jeg får Call of Duty Ghost. Og hvis jeg gør, så kommer der sgu også nogle live commentaries med det. Men ush, jeg tror lige. Ja. Men lidt info om mig, så er jeg en dreng, 13 år, som godt kan lide skydespil. Jeg ved ikke, altså, jeg spiller også lidt LOL. Den her controller, den er sådan lidt i stykker, og ja, altså, den anden er den til opladning, og mit oplader stikker går i stykker, så jeg kan ikke bruge den samtidig. Men jeg ved ikke sådan helt, jeg spiller også LOL, men jeg vil nu hellere spille skydespil, hvis det kommer til stykket. Så. Og ja, der er ikke så meget at vide. Ikke så meget, jeg hedder Thor. Det finder jeg sådan nok ud af efterhånden, som I, hvis I ser mine videoer. Men normalt når man fuck, jeg er skæv. Normalt når der er man, ej. Normalt når der er man laver en kanal, så Amen, der kan I jo se, hvad jeg mener. Normalt når man laver en kanal, så Så ligger man jo normalt. Hvad fuck sker der for den her controller? Den er jo helt. Ej, men lad det være. Nu der kan I nok se, hvad jeg mener med, at den er gået i stykker. Når jeg trykker på løb, så så skal det. Jeg tror bare, jeg lader være med at løbe, ikke? Det er sgu en god video, synes jeg. Okay, jeg tror bare, det er det lag, for vi lader. Jeg lader bare være. Ikke? For helvede. Jeg spiller på PlayStation, hvis der er nogen af jer, der er i tvivl. Men det var da helt vildt. Jeg tror lige, jeg gør sådan her. Afslut. Nej, ikke spil. Spil, slap af. Men jeg tror lige, jeg gør det her. I slukker den og tænder den igen, det kan være, det hjælper. Ja, nej, det gør det ikke. Jo, nu gør det så. Det er, ja. Jeg skal sgu også have mig et nyt opladerstik, fordi det, jeg bruger lige nu, det er ikke et, der er beregnet til at skulle oplade med. Nok derfor, det er sådan lidt fucked up. Fuck. Hvad? Jamen, så lad det være her. Ui, shit. Pis! Kan du det? Pis. Ja, det er nok en lidt dårlig video, ikke? Men jeg vil nok bare sige tak fordi I så med.